Stop now, Randers, Felix Tønstrup. Fra IKAST, ja, det er Sigurd. En mere fra IKAST, Benjamin Jensen. Fra Kongsbakker, Vincent Dagdal. Fra Ello, Mathias Nissen. Fra Roskilde, Sander Høgh. Fra Sorø, August Holt Hansen. Og fra Køge, Samson Sør. Sådan der, får vi sat den her B-finale, der er 13 års dag også. Og det er August Holt Hansen fra Sorø, der kommer blæsende ud af gaten her. Han ligger først for, Samson Sør ligger med på en anden plads. Jeg tror, at det er næsten fra IKAST, eller nej, det er det ikke, det er fra IKAST. Det er Hjalte Sigurd. Det er Hjalte Sigurd, der ligger på en tredjeplads. Fjerdepladsen er ham næsten fra, undskyld, jo, Mathias Nissen eller. Han må lige bremse, og kom lige bag med her. Du kommer med laden 364, der kommer Sander Høgh blæsende ud om Hjalte Sigurd. Nå, vi får den her, der er der altså fra Sorø. August Holst Hansen, der kom her med foran Samson Sørø. Og tredjepladsen går til Sander Høgh. Vi har på gaten.